Sang nummer 8 byder på lidt Danmarks historie, fordi det er første gang i Grand Prix-historien, herhjemme i hvert fald, at vi nu skal have en levende dukke med i konkurrencen. Sara Vidu fremfører sang nummer 8. Hej. Og seere af X-Factor i Storbritannien har set dig før. Ja, det har de. Og lad os lige slå fast, du er udlandsdansker og bor i London. Det gør jeg. Og så er du dukke på fuld tid. Ja, og komponist. Ja. Men du skal lige forklare det her med dukke på fuld tid. Hvad dækker det over? Jamen, jeg arbejder som dukkemodel, og normalt er dukkemodeller jo manga kawaii. Det er sådan små, petite, små dukker. Og jeg har jo lidt former, så jeg bliver nogle gange hyret ind til sådan specielle projekter. Og så, ja, så er det bare sjovt. Og når du nu er dukke, hvad kan vi så forvente rent showmæssigt fra din side? Jeg vil faktisk på nuværende tidspunkt overhovedet ikke afsløre noget omkring det. Men jeg vil til gengæld sige, at denne her sang er en sang, jeg har haft rigtig, rigtig længe. Og det er en sang, som jeg har været heldig at få lov til at synge af to fantastiske sangskrivere, Christoffer og Andreas Oran. Og det har været himmelsk at få en sang, man føler, der ligger så tæt på hjertet. Den handler om at stå sammen. Den handler om, at vi alle sammen befinder os i det samme univers, uanset hvordan vi ser ud og hvem vi er. Og en sang til en dukke, er den anderledes end det, som alle andre stiller op med, tror du? Anderledes er godt? Nej. Vi er jo, hvem vi er, og alle har noget at bidrage med, og det er jo det, der er det smukke i det. Held og lykke. Tak.